Mit første reaktion, da jeg kom ind, det var fedt. Der er så mange smukke ting ved fodbold. I banen simpelthen, altså i det vi lige snakkede om, altså bare hvordan altså formen og felterne og farverne af en fodboldbane. Altså, men også med hensyn til om fodbold er kunst. Jeg synes bare den kan så mange, fodbold kan og er så mange ting som kunsten kan og er. Den begejstrer folk, den samler folk, den inspirerer og motiverer. Den fremkalder virkelig stærke følelser i milliarder af mennesker over hele verden. Det er jo ikke bare, at man spiller en kamp, og den ender 2-1, men det er jo alt, hvad fodbolden gør ved mennesker rundt omkring i verden. Hvordan det samler mennesker, hvordan det får, at man øver sig i at træne, at man er kreativ, og at man lærer at lege og lave fejl. Det er mig, der har puttet malingen på og tegnet stregerne, men det er jo spillerne, det er jo spillet, der har lavet billederne også. Det jeg synes, der er fedt, det er jo, at jeg kan jo godt lide, jeg er jo videnskabsmand. Jeg synes jo, de der grafer og de der altså figurer, ikke? Altså, de fortæller jo en historie, ja, om noget, som vi render og laver. Ja. Ikke? Altså, vi render og sparker til bolden og prøver at skrue og prøver at lave de der overspil. Videnskab fortæller os jo, hvordan verden omkring os fungerer. Du inspirerede mig direkte til at lave dem med at fortælle mig, hvordan du ser på fodbold, når du ser en fodboldkamp. Hvordan du ser mønstre og former, og hvor meget af banen bliver brugt, og hvor lidt af banen bliver brugt. Hele strukturen og geometrien af en fodboldkamp. Det jeg først og fremmest ser, når jeg ser fodbold, det er mønstre og rammen for spillerne. Ja. Så virkelig fedt i forhold til, så hvis man kan tage den her, så er det jo, man kan se det her holdspil med tre forsvarsspillere centralt op imod de to, der er her. Hvis jeg skulle prøve at møde de sorte her, eller cirklerne, så vil jeg ofte overveje en position heroppe, når vi havde bolden, og en position hernede. Måske vil det binde 5, som kunne gøre, at vi kan få gode positioner at spille i og angribe i. Så sådan rent strategisk, så har det faktisk, kan man se noget. Hvis man kigger på, hvad der er sket inden for de sidste 5-10 år med fodbold, så en af de ting, som der er sket, det er, at der er spillere nu, der sparker anderledes til bolden, end man gjorde for bare 10, 15 og 20 år siden. Ja. Og viden omkring, at når du rammer bolden på den måde, så kan du få bolden til at slå et slag, skubber vinden foran sig. Ja. Det der knuckle-spark, hvor man rent faktisk træner det rigtig, rigtig meget. Man kalder det topspin også, hvor man får topspin på bolden, som gør, at bolden den dykker. Ja. Og flere og flere, og du ser helt mange unge nu, der træner det der topspin-spark. Ja. Det er utroligt svært, men det så du ikke for 20 år siden. Det gjorde vi ikke jo, nej, fordi bolden var ikke til det. Nej, bolden var ikke til det, og man kendte ikke sparket. Nej. Og det er jo det. Det er jo, altså. Ja. Og i øjeblikket der har vi jo sådan noget, vi har boldtracer og tracktracer, og finder ud af bolden spin og alt muligt. Vi kan en masse ting og udvikle de der ting. Ja. Men det ligger jo også i det her. Fodboldbanen er jo smuk. Ja. Altså, når jeg ser, inden spillerne kommer på banen, du ved, når man ser på tv, og man bare ser banen, altså, den er jo smuk. Fuldstændig. Cirklerne og felterne og målene, altså målene, ikke også? Altså, de her magiske kasser i enderne, som man er så svært at få bolden i, ikke? Altså, at få den ender og få nettet til at blafre. Altså, hele farverne med de hvide og de grønne, og hele, altså, bare geometrien af fodboldbanen er smuk. Men så de her pasningsnetværk og de her zoner, som spillerne de dækker, altså, det synes jeg virkelig, at det er visuelt spændende. Og det er sådan nogle ting, som jeg håber at gennem kunst på en kunstnerisk måde at kommunikere til folk, der kommer og kigger på kunstværkerne.